Hej folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing. Og whoop fucking whoop, vi skal til at lave en lille video. Jeg vil gerne fortælle om, at her den 28. august 2015 og frem til den 30. august 2015, der vil jeg være at finde nede i Billund til noget, der hedder Dansk Netparty. Og hvad er det så? Jo, det er et netparty, jeg har været med til 2 gange, og så har jeg været besøg der en gang. Og det er simpelthen blevet afholdt 3 gange indtil videre. Der kommer en masse andre YouTubere også. Hvem, det tør jeg ikke at sige lige nu, men i hvert fald, I kan tjekke deres hjemmeside. Der burde man nok kunne finde sådan nogle informationer. Du kan også finde ud af, hvad det koster, og ja, hvor langt der er til pizzeriet, fordi vi kan jo godt lide pizza, når vi er til land, ikke? Men i hvert fald, jeg synes, du skulle tjekke det ud, og så håber jeg, at vi ses dernede. Indtil næste gang, folkens.